Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg vil fortælle dig om denne iPad-taske fra Octopus. Her er en super smart model lavet i leopardprint i neopren materiale, som er ret tyk, som beskytter godt. Den er lige nummeret større end en iPad, og det er simpelthen fordi den egner sig til iPad med covers. Så hvis man har en iPad derhjemme, man altid har cover på, men gerne vil have en taske på den i, når man skal på farten, så er det altså den her størrelse, man skal have. Der er lynlås på. Kør ned i siden, ret nem at få i, og man kan se, lad lige ane, at den er ret tyk i materialet. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.